der løber, skal vi sige, 10 minutter på den her rute, de stiller sig allerforrest. Og dem, der løber 12 minutter, de stiller sig. Ja, det der sker nu, det er, at tidsherren, der står over inde i buret her, og starteren med pistolen, når de sådan har styr på hinanden. Så Tá?